er væk nu. Det er fandme være godt som presse her, fordi hvis vi kan komme den vej udenom. De har heller ikke så forfærdeligt mange dernede på den flank dernede. De er rigtig mange herovre, men jeg bliver skudt herovre fra over i Lønskov. Jeg kan ikke stå dem, der står herovre og ikke ser ham dernede. Nej, det er det. Der står herovre ved kørelinjen. Der er en herude. Der er en herovre bag dækken derovre. Nu giver mig lige noget støtte. Jeg hopper ind foran. Jeg tror ikke, der er nogen deroppe endnu. Jeg tror så godt, vi kan komme længere frem. Jeg tror godt bare, vi kan tage linjen herfra. Bunker til højre. Fuck sidder dernede. Ud højre. På højre side. Ramt! Er det lige frem? Jo, lige fra venstre side. Han stikker hovedet op over. Lige frem på venstre side. Velkommen til festen. Hej. Eneste skyld højre side. Har muligvis lidt kontakt her. Et eller andet derovre. Jeg kan ikke se ham, jeg tror. Han ligger et eller andet. Okay, prøv lige at komme herover. Jeg kommer. Den er da god til at ramme. Hey, fin tur. Højre side. Har I plads? Så kommer jeg bare. Er I sæt? Ja! Okay, For helvede! Der kom lige sådan en random kugle. Wow. Wow. Mathias, vi er døde nu. We need a medic here. Okay, drenge. Der er jo godt tyndt ud i dem nu her. Guys, I skal være klar på at rykke med op. Vi har en af vores, han er røget helt op ved siden af byen nu. Ja, okay. Ja, det er i orden. Så vi næsten skal forsøge at bare vi snakker om, at vi går helt ud til turen, vi bare op. Ja. Fine. Chris! Ah, fanden så også. Der er ingenting nede på venstre flank. Jeg tror ikke, der er ret mange fjender tilbage. Men tiden er nok også nok ved at være gået.
Jeg krydser over, Jonas. Ikke noget. Ja. Jamen, han er ikke død. Jeg tror, at... Ja, han er død, eller hvad? Nu er han i hvert fald. Godt. One shot. Yep. Woohoo! Spil slut! Hvordan? Hvor er lige krydset venstre over der, eller? Wow! Fuck, man. Lige frem. Hvorhen? Den. Ved jeg ikke. Det, Mac. Næste. Nej, der er flere skud. Hvor skal vi ikke? Den er bagud, dem har jeg. Du skal skjolde stramt, Max. De har kun 85 skud. Venstre til venstre her. Fejl. Ja, Fordi vores der er lige derovre flaget. Det er faktisk ikke ret langt. Chok. Nope. Skal vi svare igen? Ja, men jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Det er mere det, der er problemet. Hvor fanden er det henne? Så er den lige front. Skov 2, det er midten. Okay. Det ved jeg godt. Fuld auto, eller hvad? Mange skudvis til det. Jeg har det mærket ud, inden du bare dobbelt fire. Her, kast. Ja, jeg tror lige, vi får tag på operator der. Det er jeg ikke uddannet til endnu. Nej. Bare op det shit. Wow! Så kan du også bare tage et fucking hit. Der er en masse ned foran her i højre side. Nu kæft, det stinker det lort. Smid over det hjørne derovre, hvis de er tomme. Ej, de fik hele dem her. Ja, har vi alle max fulde? Nej, de her, de er tomme. Okay. De herovre, de er nemlig fulde. Læg dem der. Bare de smider det helt på jorden, så let at lave. Hvad er magasinet, vi var oppe på nu? Ja, hvis du ikke laver rundt, så Plus 4. 900 skud. 900 plus cirka. Okay, fint nok. Men lige pas strand af den sidste, der står i lige ude og skyder med den shotgun. Sikkert. Lige her, men de må ikke komme forbi os. Nej. Ja, ja, det er også bare det her. Fuck, det var da helt hjernedødt. En fjend højre! Du må tage... Jeg har fucking 25 max herinde, hvad skal det er bare det, vi skal bruge, der ligger en stok der.